velkommen til den video. Der skal vi lade fodbold crossbar challenge. Og se, jeg drikker! Hej! Ja. Så vi ses, vi klipper lige det her. Og vi har 2 skud hver. Og nu er det også, der skal skyde. Er du klar? Skynd dig, skynd dig. Vi har 2 skud hver. Nu! Rammer du? Ja. Nej, det gør man ikke. Så er det Elias' tur. Min lillebror. Hej Elias. Hej, jeg har smidt på nu. Hej lillebror. Hej. Elias skal skyde nu. Nej. Det var tæt på. Så Elias igen. Jeg skal hej. Ja. Nej. Go. Jeg skruer 100%. Det gør han ikke. Jeg kan ikke se det. Man kan ikke se det. Han ramte ikke. Ja, det gør jeg ikke. Jeg skruer nu. Nu skruer jeg. Det er Ronaldo. Han med benene, ikke? Han rammer ikke. Aldrig igen, mand. Yes, mand. Han ramte ikke. Nu, for at afgøre det, laver vi en straffekonkurrence. Hvor vi har 1 skud. Og ja, jeg klipper i det nu. Vi starter med Oscar. Han skal skrue. Prøv lige. Det er den, der skruer flest gange. Eller først. Den der misser, en misser, så er det finale. Så yes. Oscar. Misser. Jeg klipper lige igen. Ja, og nu skal Elias skyde. Er du klar, Elias? Ja, ret. Oscar misser. Så nu er det. Kakunder. Han skruer. Hey, og nu skal jeg skyde, og jeg skruer. Så jeg har bare ikke at vinde. Det er på Elias. Så ja. Jeg skal skyde nu. Du filmer, Oscar. Ja, og nu skal jeg skrue. Yeah! For the best win. Så er det mig og Elias i finalen. Yeah. Og jeg står! Ja. Ja, og nu skal jeg skyde. Og det er mig! Ja! Det er krydset. Sikkert. Ja, sikkert. Ja. Hey, jeg har lige startet, og nu skal jeg lige skyde. Jeg håber, jeg vinder.